Jeg vil gennemgå, hvordan jeg samler den her Lego-bil. Så jeg opretter en ny standard samlingstegning og vælger place. Og min første komponent, det er min bund, så jeg siger open. Så højreklikker jeg og siger place grounded at origin. Så vælger jeg place igen, og så vælger jeg aksel og open og indsætter 2 styks. Og altså for at komme af med den der, når jeg ikke vil indsætte flere, så kan jeg bare vælge en kommando, eller jeg kan trykke på escape. Så trykker jeg constraint, og den står på floss og mate, og jeg vælger den flade der, og den skal mate med den flade der, så det siger jeg apply til. Så vælger jeg den kant og den kant, og der vælger jeg floss i stedet for, og siger apply, og det fortsætter jeg egentlig med. Så jeg vælger bare de 2 kanter, og så vælger jeg en af de 2 der. Og jeg gør det samme med den der. Sådan. Så indsætter jeg den næste komponent. Min bagend. Og der siger jeg igen constraint, og der mater jeg den der flade til den der, og den der vælger jeg floss, og til sidst floss de 2 der. Og siger okay til det. Så vælger jeg place igen, og vælger min front, og igen constraint, og sætter den fast på samme måde. Sådan. Så skal jeg have mit ret ind. Der vælger jeg både rettet, og jeg vælger også basen til. Og siger open, og kan vælge begge 2 på samme tid. Og så siger jeg constraint, og vælger den flade der, igen på den der, og så bagkant mod den der, og til sidst de 2 der. Sådan. Så skal jeg indsætte mit ret. Der vælger jeg insert, og så vælger jeg den ring der, og den ring der, og siger okay til det. Så skal jeg bare have fælge og dæk på, så jeg starter med min fælge, og siger open, og indsætter 4 stykker til dem. Og der vælger jeg igen insert, og vælger den ring der, skal ramme den der, og siger jeg apply, og det gør jeg ved alle 4. Og til sidst den der. Og så har jeg også sådan set en frihedsgrad tilbage, i og med at de kan dreje rundt, men det skal de også kunne jo. Så vælger jeg mit dæk, og der sætter jeg også 4 stykker ind, og vælger insert, og vælger den ring der, og den der, og når den vender sådan der, skal jeg bare vælge den der i stedet for, og jeg fortsætter derhen af. Sådan. Og så er min bil sådan set færdig.